Henning Pedersen, anden generations gartner. Jeg har haft gartneri her siden 86, sådan små 30 år. Mine forældre har haft gartneri siden 63. Vi har altid haft løbende sæsonproduktion af kultur, som gør, at vi har et skifte alt efter, hvad sæson vi har. Vi har 10.000 kvadratmeter under glas. Det svarer til 1 hektar i et mellemstørrelse gartneri. Vi har ladet vores interesser være det, der er bærende i vores produktion. Vi prøver på så vidt muligt at have en naturlig tilgang til vores kultur. Det vil sige, at vi prøver på i vores kulturvalg at vælge noget, der kan blive produceret under de danske kulturformer og kulturforhold uden anvende for meget varme og for meget lys. Vi prøver på at lave en kombineret dyrkning på friland og i hus, som også er med til at bibringe en vis form for bæredygtighed. Vi har 10-12 ansatte, der prøver på at have et højt fagligt niveau. Vi prøver på at have en løbende udlæring af nye elever, og derved også få en påvirkning og impulser fra nye unge mennesker, der har nogle lidt andre tilgange til vores produktion, og måske også stille nogle spørgsmål, som vi samtidig kan have svært ved at svare på.